Ej, det er nice. Det er den næste, der er frit fald. Jeg tror, du kan tage enden nedenom eller rundt om. Oh. Shit, endte du på den? Jeg gik det. Okay. Dengang jeg så, du forsvandt ud, og så sagde jeg, den tager jeg også. Og så kunne jeg se, okay, jeg tager det der, du nok gøre noget. Ja, okay. Okay, milepæl. Milepæl. Altså det der er hårdt ved den, det er jo, hvis man kommer flyvende ud over. Hvis man tager det sådan lige, så det passer, så er det ikke så galt. Men man skal lige gøre det et par gange, når først man føler sig tryg ved det. Jeg har ikke taget nogen mega jumps, men jeg forestiller mig også, hvis man først får taget 2 eller 3, så har man sådan en idé om, okay, hvad det går ud på. Det er jo igen psykologisk, ikke, når man kommer der. Jo. Er det fedt? Ja, det er mega fedt. Og så lidt med balancen, når man kommer op.